Vi har udviklet Pulsen Pro til at hjælpe med at reducere tankemylder, søvnproblemer og uro i kroppen. Ved hjælp af blid mikrostrøm stimulerer den et særligt punkt i hånden, kaldet PC8. Et punkt, der i århundreder er blevet brugt i akupressur og traditionel kinesisk medicin for dens beroligende effekt. De små impulser sendes fra hånden som rolige signaler til hjernen om, at kroppen kan slappe af. Det får den til at frigive endorfiner, kroppens naturlige måde at skabe ro på. Pulsen Pro kan bruges alene eller styres via Nordisk Puls-appen, hvor du kan tilpasse intensiteten og varighed og gemme dine favoritindstillinger. Du kan bruge den, når du har svært ved at sove, når tankerne larmer, eller bare har brug for et roligt øjeblik i hverdagen. Mange oplever, at pulsen hjælper dem med at finde ro og fokus, særligt dem, der kæmper med søvnproblemer, tankemylder eller en følelse af uro i kroppen. Vi hører det igen og igen fra vores kunder. Tag for eksempel Christina, som har kæmpet med søvnproblemer i over 15 år. I dag falder hun hurtigt i søvn, uden tankemylder og sover videre, selv om hun vågner i løbet af natten. Philip, som oplever, at den hjælper ham med at dæmpe angsten, og allerede har besluttet at bruge den næste gang, han skal på date. Eller Jimmy, der plejede at stå op om natten og spise noget for at kunne falde i søvn igen. Han sover nu igennem hele natten. Det er ikke bare deres oplevelser. Forskning viser, at stimulering af PC8-punktet kan mindske uro, reducere søvnbesvær og give en dybere ro. Er du klar til at mærke forskellen?